For at kunne svømme kassen sammen, skal du nu have lavet nogle streger, som du kan sætte svømmen på. Det er vigtigt, at vi laver stregerne lige og pæne, og derfor bruger vi en lineal til at markere dem med. Og vi skal også måle svømmen op, så sidder man den samme afstand. Vi skal kun svømme på endestykkerne og sidestykkerne. Vores streger skal vi lave på ydersiden, altså den pæne side af vores træ. Du tager nu et endestykke, sætter den lodret ned på din høvlebænk, sætter linealen ind til, bruger en spidsblyant og laver nu en streg hen langs. Måske skal du have ven, en kammerat, hjælp af en kammerat. Stregen skal ikke være særlig tyk, den skal bare være en svag streg, sådan så den ikke er svær at fjerne igen. Det gør du på de to endestykker. Sidestykkerne skal du gøre det både for neden og i hver ende. Sådan. Sådan. Nu har du tre streger, hvor du kan nu markere, hvor sømmene skal være. På endestykkerne, nej, sidestykkerne, skal for neden skal sømmene være med 5 cm mellemrum. Altså 5, 10, 15 og så videre. I enderne, der skal du sætte det første søm 1 cm inde, og det sidste søm 1 cm inde. Imellem hver søm skal der være 3,5 cm. Så 3,5, 7, 10,5, og så passer det der. Det gør du i begge ender. På endestykker, der skal der være 5 cm mellem hver søm. 5, 10, 15 og 20. Sådan. Nu skal vi have sømmet kassen sammen. Du starter med at sømme endestykkerne på bundstykket. Du skal bruge 25 mm dykkere. Det er et søm uden hoved. Du starter med at slå dykkerne i alle de steder, hvor du har mærket. Du skal bare lige ned i træet. Sådan der, så det sidder fast. Og det skal sidde helt lige. Du holder om hammeren, så den er vandret. Du må ikke slå på den, så den er skæv. Så den rammer skævt på hovedet, så bliver sømmet skævt. Så vandret, og hold ved hammeren helt ude for uden. Brug dit håndled. Sådan, så har vi slået sømmen i. Vi er nu klar til at sømme den på bunden. Du starter nu med at sætte bunden fast i din høvlebænk. Sådan, så den flugter lige med bænken. Vend den godt fast. Du lægger nu bunden på, så den vender ind over høvlebænken. Og bunden skal også flugte både i siderne og i enden. Men inden da må vi ikke glemme, der skal også limes. For det er limen, der holder. Sømmen holder ikke ret meget. Det er limen, der kan holde, og den kan holde rigtig godt. Bare lige en enkelt stribe. Læg nu endestykket på bundpladen. Se efter den flugter. Slå et søm i den ene ende først. Og lad være at slå det helt ned. Fordi nu kan du rette den til, hvis ikke den flugter helt i den anden ende. Og slå nu sømmet i den anden ende. Lad være at slå det helt ned. Nu sømmer vi de andre i. Og inden vi slår dem helt i, så tjekker vi, at der ikke er nogen søm, der er gået ud af siden på træet. For så skal vi have dem hævet op og sat et nyt søm i. Kommer du nu til at slå et søm ud af siden af træet, så bruger du en knivtang til at hive dem op med.
Og det nye søm må du aldrig slå i det gamle hul, så bliver det også skævt. Nu sætter du den i høvelbænken igen. Spænder den godt. Og så slår du sømmene helt i. For at få dem helt i, uden at lave store mærker af hammeren i dit træ, så bruger du en dyknakkel. En dyknakkel, den dykker sømmene, eller dykkerne, helt ned, så hovedet kommer under træet. De skal ikke slås langt ned, bare lige ned, så du ikke kan mærke det med fingrene. Og det mærker du lige efter. Åh, der var lige en her, der skulle have et lille hak mere. Sådan. Så er det klar, og du er klar til at gøre det samme i den anden ende. Vi skal nu have sat sidestykkerne på. Sidestykkerne, der er det meget vigtigt, at det kommer til at flugte hele vejen rundt, så der ikke er noget, der strider ud og er skævt. Jeg har slået min søm i, bare lige dykket dem. Jeg lægger en smal strimmel lim på hele vejen rundt. Det skal ikke flyde for meget. Bare lige en strimmel lim. Det er rigeligt. Jeg lægger mit sidestykke på. Jeg mærker her hjørnet, og så slår jeg hjørnesømmet i. Ikke helt i. Bare lige, så den binder. Og så over i det andet hjørne, så den flugter der. Nu har jeg styr på de her hjørner. Så går jeg herop i det her hjørne. Og her kan den godt stå og gabe lidt. Så må man trykke den ind og holde den med en hånd, eller få en kammerat til at hjælpe, mens man slår det her hjørnesøm i. Og det samme herovre. Det passer meget fint nu, men den kunne godt være skæv og stå og gabe. Specielt hvis man slog den i sidste uge, og den har ventet en uge. Jeg tjekker. Fint. Og så er jeg klar til at slå alle de andre søm i. Og inden jeg slår dem helt i, tjekker jeg altid herinde for inden, og om bagpå, om der skulle være nogle søm, der strider ud, så skal de op, inden jeg slår dem helt i.